laver du en backup af hjemmesiden. Du klikker herovre i venstre side på All in One. Og så scroller du ned, og siger du Export Site to, så siger du til en fil. Og så begynder den at gemme den. Når den er færdig, så kan du klikke på Download. Og så downloader du siden til din computer. Og så kan du så, når filen er downloadet helt til din computer, så kan du gemme den enten på din computer eller på en ekstern harddisk, så du har en kopi. Og herover kan du se, at der er kommet en backup. Der kan du klikke på den, og så kan du fjerne den igen. Der er ingen grund til, at den ligger på selve hjemmesiden og fylder. Så trykker du slet, og så siger du bare okay. Og nu er den væk igen. Og det var egentlig sådan, at du laver en backup. God fornøjelse.